for at få bryllupsstjerne eller ceremoni. Her midt på hotellet er ikke et helvede, men et inferno lys af tv-kameraer og masser af trumlende folk, der ja, hylder et brudepar, som nu først med igen op ad trappen. Helt gennemskue, hvad anledningen er til, at de skulle hernede midt i salen, midt i hallen og stå, men de er nok kendte, meget kendte endda, for ellers så havde der ikke været så et stort sammenrende af pressefolk.